Nej, det var 9,1, og så ned ad bakken her, så blev det så 9, for helvede, må jeg sige tal rigtigt! Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbasse i min kanal. Velkommen til. Det var en dejlig dag i går. Lad os se, om jeg kan få en dejlig dag i dag. Det kunne være dejligt. Klokken den er 5:55, og jeg kører hjemmefra. Jeg ved godt, at vi lige skal give lidt arbejde med det her, måske. Nej, det ved jeg sgu. Kør for helgulag. Nå. Ja, vi har gang i en sang i en mere ramachan og chobang i, og så kører vi altså bare det ud af. Det er bare så lækkert, det er godt, at vi er lige stået op, og vi er været i bag. Og hvad så? Jamen så ikke så meget mere. Kirsten og mig, vi er stået op og taget imod dagen, som vi nu kan tage imod dagen. Altså, jeg har skældt lidt ud på hende og råbt lidt og skrejet lidt af hende, fordi hun bare render rundt og er pigesure og simpelthen. Altså, piger, de er bare mærkelige. Altså, det er selv hundkøn. Altså, det er lige meget, hvilket form for væsen det er, så det er hundkøn. Altså, så er det bare mærkeligt. Altså, ej, jeg tager tis på det. Så er Kirsten og mig ikke startet dagen. Vi har startet dagen præcis, som vi plejer. Vi er begge to enormt vanevæsener. Vanedyr, vane... Hedder det ikke det? Hedder det ikke vanevæsener? Ej, det gør det, Brian. Vi er vanedyr, vi kan jo ikke sige vanemennesker, fordi Kirsten er ikke et menneske for. Fan. Vel, det kan vi jo ikke sige. Og det ved I også godt. Til jer, der følger med selvfølgelig, til jer, der kommer for første gang, så sidder jeg og tænker, hvem er Kirsten? Hvorfor har du gået og råbt deres krejen af? Det er fordi, det er noget pisse at lukke ud. Så det tænker jeg, det lød hyggeligt. Det starter vi i dag med at lyve lidt over for jer. Og sige noget løgn og latin. Ja. Jeg vil få nogle gode venner af den slags. You never know. Ja. Det er så klart, vi også lige den. Åh, for satan, jeg er god til at køre, mand. Altså, du kan sige, hvad du vil, men jeg er fucking sej. Du skal blive ned for de lygter, og så skal du have mindre læst i rumpetten, og søster lavkage. Faktisk ikke regnvejr for en gang skyld. Det er faktisk lidt lækkert, lidt fascinerende egentlig. Hvordan kan det egentlig være, der ikke regnvejr? Jeg ved det ikke, men der er bare ikke regnvejr i dag. Så det er jo skønne sager. Det har da været det sidste lange... Jeg føler, det er det sidste lange stykke tid, men det er det måske slet egentlig ikke. Åh, der står et ung menneske. Han ser fjollet ud. Ah! Det gør de unge mennesker i dag. De ser fjollet ud. Dengang jeg var ung, der så vi ikke fjollet ud, der så vi lækre ud. Yes, jeg håber, I kunne lide den der sekvens af i går. Jeg sad selv og talte, og jeg tror, at der var langt flere gange, jeg rørte på den bremse, end jeg egentlig selv havde husket. Men det var fordi, at jeg sådan set søgte efter tallet, hvor mange gange, og det er fordi, jeg formulerede mig forkert. Hallo, jeg træder på bremsen, og jeg rykker det nedad. Det er også rigtigt. Det er min fejl. Altid en fejl 40. Sådan er det. Kommer nogen der? Nej, det gør ikke. Så bliver du bare lige holdende 2 sekunder. Det er så godt. Så godt. Det er fordi, at jeg skulle egentlig have udtalt mig følgende. Hvor mange gange under kørsel brugte jeg min bremse? Se, så er tallet 3. Fordi jeg brugte den til at skifte gear med, og jeg flikkede lidt frem og tilbage mellem speeder og bremse, fordi at jeg skulle op i min egen indkørsel og sådan noget. Og det var ikke lige det, jeg tænkte på, dengang jeg spurgte jer. Der sad jeg og tænkte på, at jeg er mega stolt af mig selv. Under kørsel brugte jeg bremsen 3 gange. 3 gange. Sådan husker jeg det i hvert fald. Jeg skifter gear ned til 4. gear, træder lidt på bremsen. Men igen, det kan man selvfølgelig se. Nej, det er også rigtigt. 3. gear, og jeg træder lidt på bremsen, fordi jeg kom for hurtigt herhen, fordi jeg sad og snav. Jeg havde travlt med at snakke pølsetysk, og det kunne jeg ikke finde ud af. Jeg fik den modsatte vej. Her er ham der. Om jeg så husker fejl, det må du så gå ind og tjekke op på. Men hvis det er under kørsel, og hvis du ikke gider tjekke op på, så er det også okay. Der er ikke nogen, der tvinger dig ud i noget, slap dog af, man. Hvis der er ned. Altså, for helvede. Der er ikke nogen, der sidder med en kniv på din strube, og siger, det skal du kraftedet med, kraft i helvede, fuck. Livet er fuld af valg og konsekvenser, og der er ingen trøstepræmie til dem, der venter. Jeg er ved at samle skolebarn op, og jeg ved ikke lige, om han kommer ud lige forløbig, eller om han kommer ud om 3 minutter. Så jeg smutter lige, og så ses vi senere. Vi skal også lukke musikken. Så har jeg fået sat mine skolebørn af. For helvede, jeg er træt. Hvorfor er det? Det ved jeg sgu.
Jeg gik jo tidlig i seng i går, og det kan man ikke forstå. Jeg gjorde det, så trætte den krat i 11, den tidligere krat i 11, tidligere. Jeg ved det. Jeg har fået sat mine skolebørn af, og jeg er på vejen over på tankstationen. Det gik super godt i morgen, så det gør det så ikke længere. På brændstof. Apropos brændstof, års tanke og sådan noget, ikke? Altså, det hænger ligesom sammen, ikke? Det led over på, at den hed 8,5 i morges. Det var da, det gik allergodtest. Nu går det ikke så godtest længere. Nu er vi nede på 9,1. Det er ikke så fedt. Det er ikke så fedt. Det er ligesom om, at den der op ad bakken, Rebild bakker, det smadrer bare mit brændstofforbrug fuldstændig. Og jeg tror, det har noget at gøre med, at det er en automatgear, fordi så giver den jo over i alle de der, så langt ned, som den overhovedet kan, for at få de kilometer i timen, som den skal. Men den er pisse ligeglad med omdrejningerne. Og det irriterer mig simpelthen grænseløst, at Mercedes ikke har tænkt længere, når de har... Nu skal I se her. Det, jeg snakker om temmelig tit og ofte, ikke? Det er den der. Jeg vidste ikke, jeg havde stjerne på den der, så det er pisse positivt. Det er super godt. Men den der, den forstår jeg ikke, at Mercedes ikke kører efter. Samtidig med, at Mercedes også burde bruge den der. Okay, jeg skal ikke op for mange liter, men så snart du kører op ad en bakke, så siger den, okay, der skal... Og så ryger den ned i omdrejninger. Det er hisse frustrerende, når du forsøger at lave en god brændstoføkonomi. Så burde de lave en økomotor og en racermode i den her bus her, eller sådan et eller andet, sådan så man ligesom kunne... Jeg vil gerne spare på min økonomi. Godt, så kører vi pænt. Bum, så følger den de der... Træet stille og roligt, hvad de kalder den, fornuftig acceleration og balance, det der den står på. Og så, og når den lader op i dem her, så den grå markerer ligesom vægten dernede. Og når hjulene de bare ruller, så er det den, der er markeret. Så det er jo godt nok. Det er jo så fint. Det er jo, fordi jeg vil have et køretøj bag mig. Så vi har ikke så god tid længere. Det er sådan lidt synd for den der... han kan jo godt have travlt, han skal nok et eller andet sted hen. Man ved jo aldrig. Det forstår jeg ikke. Jeg forstår ikke, at Mercedes ikke kører efter den, når det ligesom... Altså, når de har lært et system, du får en stjerne for at have god balance, du får en stjerne for god acceleration, du får en stjerne for at rulle meget og for at have balance og bla bla bla. Så forstår jeg ikke, at den ikke tænker over, okay, så er det også det her system, jeg kører efter, i stedet for, at det er bare en stjerne til mig. Hvis jeg sætter den på farpilot, så burde den jo, eller autopilot, eller hvad fanden man nu skal kalde det, ikke? Farpilot er det jo nok. For autopilot, så vil den jo kunne køre selv. Yes, lige præcis. Godt tænkt. Hvis den kører på farpilot, ikke? Så kan du godt se, så er det jo ikke super godt, hvis den så bare accelererer som en åndssvag, vel? Der skal vi jo gerne ned i acceleration og alt muligt, men det er fordi, jeg har ham der bag ved mig. Jeg ville gerne have kørt lidt pænere, men det gjorde jeg så ikke hernede af. Det er fordi, jeg sidder og snakker med jer og kigger på stjernen. Og det, jeg sværger, fordi jeg skal sidde og holde den her, fordi jeg skal sidde og forklare om et eller andet. Jeg kørte faktisk pænt i går. Det synes jeg selv, jeg gjorde. Jeg orienterede mig nogenlunde, indtil jeg begyndte at snakke om pølsetysk, og sad bare og sådan lukkede afføring ud. Så holdt jeg op med at koncentrere mig. Men jeg ved godt, det er den ældre model, men du burde kunne gå ind og så opdatere programmet, for eksempel, til at køre anderledes. Det ved jeg ikke, om man kan, men hvis man kan, og der er nogen, der ved det, så må de eddermame gerne sige det til mig. Så håber jeg ikke, det koster vanvittigt, fordi så får jeg ikke tilladelse til det. Men det kunne jo være en god idé, hvis det var, at han... Altså, jeg tror, man kan sælge mig til bossman, hvis det er, at man siger, prøv at skib og skræk, du kan spare penge ved det, for du kan få installeret en bedre kørselsfartpilot til alle dine biler, alle de gamle modeller. Ej, det gider jeg ikke bruge penge på. Ej, men hvis du nu kan spare 5 liter om dagen, så er det mange penge på en måned, ikke? Din bumsmand. Tag dig sammen, din bumsmand. Ude, din bumsmand. Ej, det kan du godt se. Og så spørger du sikkert dig selv, taler du virkelig sådan til din bossman, til din chef, til din overordnede, til din... Nej, ja, jo, det gør jeg faktisk. Det gør jeg faktisk. Men det er simpelthen fordi, at for 10-11 år siden, da jeg startede i firmaet, så snakkede han sådan til folk. Så snakkede han sådan til folk. Og så har det bare sådan lidt, hvis du giver den skuff, så får du den skuff. Hvis du ikke kan finde ud af at tale pænt til mig, eller være flink ved mig, eller hvad man nu siger, ikke? Tal grimt til mig, så får du også tale grimt tilbage. Altså der er jeg fuldstændig kølig, om du er min overordnede, eller postmand, eller et eller andet. Der er altid den, der arbejder. Hvis de ikke kan tåle det, de giver af, så skal de lade være med at give af det. Og så er det bare sådan, det er. Bare fordi de har en højere rang, og en højere position og stilling og alt sådan noget der, så giver det dem ikke rettigheder til at gå og nedværdige dig som person. På nogen måde overhovedet. Og jeg siger ikke, at man bare skal... Fordi jeg er pisse loyal. Her sidder jeg og sparer brændstof, mens der er 25-35 andre køretøjer, der ikke sparer. Og pisse ligeglad med, hvordan de kører.
35, det må så... Han har 35 vogne i alt, så det må være 34 andre vogne, der kører, som... Nu snakker jeg med Überfyrsten her den anden dag, hvor jeg, var nede på 8,5, så siger han, 8,5? Hold nu kæft, man. Det er jo... Det, så sad han og regn. Det er jo... Hold nu kæft, det er godt kørt, Brian. Nå, tak for det. Og så sagde han, hvis nok hans, der stod på 12 eller sådan et eller andet. Så siger dit tal, det var 12, ikke? Nej, fordi jeg har ikke fokus på den slags lige i øjeblikket. Jeg har fokus på meget, meget lange... Ja, det ved jeg godt. Du har mange ting i hovedet. Det ved jeg godt. Og derfor er han nok også den forkerte at spørge. Men det er jo Überfyrsten, ikke? Og Bossman, han har... Der var også en gang imellem, hvor han selv... Jeg var jo med ude at køre, hvor han havde en, der hed 9,2, tror jeg det var. Hvor min egen, den lå på 8,7 den dag, da jeg steg i hans køretøj. Så der var det sådan lidt sjovt at lige køre den i hovedet på ham. Ja, min ligger på 8,7. Så kan godt mærke, så ender hans fuldstændig kørestil. Lige der, bup. 8,7. Og min ligger på 9,2. Det er fandme ikke godt. Det var ikke noget, jeg sagde, man kunne bare mærke, det var det, jeg tænkte. Det var... Jeg synes, jeg er hylemorsom sådan noget. Nå. Jeg kan godt mærke, at jeg skal lige tage nemlig lige henover. Vi ses over på tanken. Ja, det var simpelthen lige en tur på tankstationen, som altid. Det skal vi have gjort, den slags, det bliver vi nødt til. Der er bare lige det ved det, ikke også? Du skal blive herovre. Du skal kigge på mig, din sutter fuck. Jeg ved ikke, hvad I kan se lige i øjeblikket, men det er typisk de der... Den gimbal der, den tror, den ved, hvad den skal, men det ved den tydeligvis ikke. Der er blevet tøvet! Så det der solbrille, det er måske ikke lige mega practice. Jo, det er mega practice, men mega smart. Lad os få lov til det. Jeg vil bare sige, redigeringen i går, vi ønsker, at jeg havde haft en fjerde vinkel, fordi så er det delt op i fire vinduer i stedet for. Det har givet mere mening. Og se, nu koncentrerer jeg mig igen, ikke? Bare lad den rulle hernede. Jeg er på vej hjem over, og så vil jeg tage hjem og få redigeret det, jeg har lavet indtil videre, og så er det vist bare det for nu. Jeg har lige fået en total lokal tur hjem fra min egen by og så til Suldrup. Det var mega fedt. Så var det bang. Woohoo. Fedt. Og hvad så? Ja, så er jeg på vej over til skolen. Jeg har sat kunden af. Jeg nåede ikke at optage, for jeg ville faktisk have optaget, da jeg skulle til at samle kunden op. Men der så jeg så, kunden sad allerede klar og ventede på mig. Fordi den lige var udenfor, ikke? Så derfor så nåede jeg ikke at optage noget som helst, så var det bare ind med kunden og afsted med os, og så spare noget mere tid. Og bruge tiden ude på landevejen i stedet for at mangle tid, så jeg kommer for sent over til mine skolebørn, for det gider jeg ikke. Jeg er på vej over til skolebørnene, og vi ses, når de er samlet op. Yeah! Vi kører 8,7 per 100 km lige nu. Efter en kørsel af 22 km. Vi er faktisk nede på 8,6. Vi ses senere. Vi ses senere. Rolig nu. Du kan falde i vand der, man. Og helve rolig nu. We'll be right back.
var det for i dag. Jeg er på vej hjem, fordi jeg har sat min sidste skole, barn og børn og alle sådan nogle barnebarn og nogle af det her. Så turen den går hjem af. Jeg ved ikke engang, hvad jeg skal spise. Jeg har ingen idé. Jeg ved ikke noget som helst. Jeg har bare... Ikke? Altså, det kender du godt, det der med, du er her bare. Den der Hyperlab, der vi lige har set, eller den, der ligger her et eller andet sted. Den Hyperlab, der er i den her video. Der kan jeg lige så godt lige smide en kommentar ind. Og så sige tak til Christian Drastrup, DJI, Osmo, Pocket 2, Kamera Support. Tak skal du have. Tak skal du have. For hvad dog? Jamen for hvad dog? For at hjælpe mig med at finde ud af, hvordan vi laver smukke eller glatte optagelser i et køretøj som det her. Med et Osmo Pocket 2 kamera. Den her kære Christian Drastrup, han var god support lige der. Så han supportede mig lige med sin supportviden og var totalt sej. Jeg vil bare sige, at jeg er på vej hjem. Og jeg har takket Christian. Jeg vil egentlig også, jeg sad og takket en masse forskellige i videoen. I går. Der slutter af med en masse takketale. Og der kunne jeg lige så godt lige have... Jeg kunne lige så godt lige have spicet den op med at sige, ja, Christian, det er dig, jeg snakker til. Bare lige for at være pisse irriteret over for alle andre. Fordi det er sådan noget, Christian han gør. Han er super god til at like og kommentere og smide og alt sådan noget og hele vejen rundt. Og derudover, så kører han det også lige i privatafdelingen. Hvis han tænker, der er noget, jeg kunne have gjort bedre, som han måske synes... Det er bedre, at jeg fortæller dig det privat, end jeg fortæller dig det offentligt. Og dem skal der også være plads til. Dem er jeg også mega taknemmelig for, at de er der. Så altså, jeg er bare en glad dreng, det kan jeg godt sige dig. Han har flyttet sin øst-bøs. Har han gjort det med vilje, tror du? Har de lagt mærke til, at jeg har kørt dagen over, tror du? Jeg ved det ikke, men se lige her. Nu passer tingene fandme igen nu. Prøv lige se her. Men jeg skal nok... Jeg våger påstå den påstand, at de unge mennesker, der bor herinde også, skal nok ende med at parkere deres... fantastiske lille Skoda Felicia, eller Fabia, eller hvad det nu her. Lige der, på den plads der, som jeg skal bruge. Eller også så har de lagt mærke til, at jeg kører derovre og kører tilbage. Det ved jeg ikke, om de har lagt mærke til. Har du lagt mærke til de pletter, der er her? Man kan godt se dem herfra, det kan man faktisk godt. Up. Men sådan er det. Hvis de ikke vil høre, så må de føle. Sådan har min far opdraget mig, sådan har min farfar opdraget min far, og sådan har min type oldefar højst sandsynligt nok også opdraget. Jeg kender ham ikke, men det kunne jeg forestille mig i hvert fald. Vold avler vold, ikke også? Det siger alle de voksne altid i hvert fald. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Tusind tak, fordi at du fulgte med på denne video. Tusind tak, fordi du har fundet min kanal, og er du givet en tommel op, og du har abonneret. Tusind tak skal du have. Tak for den kommentar, du lige har smidt ned i mit kommentarfelt. Tak for det. Det var fedt af dig. Sødt af dig. Kanon godt gået af dig. Og Christian, husk, jeg kan godt lide dig. Det skal du lige huske, ja. Men det gælder også alle de andre. Men Christian, han er bare et ubehageligt lækkert menneske ved nærheden af. Altså det er sådan, der kan godt gå lidt narkomani i den, tror jeg. Lige 2 kroner til en kop kaffe, du ved. Bare lige 2 kroner til en kop kaffe. Man skal bare lige have lidt Christian. Bare lige lidt Christian. Det er ikke løgn, det er sygt, ikke også? Ja, jeg har det på samme måde. Jeg glæder mig til hver gang, han lagt en video op. Jeg glæder mig til hver gang, jeg skal være sammen med ham. Og så bare den personlighed, han havde. Var der nogen af jer, der lagde mærke til den personlighed, han havde til han havde på de videoer, jeg har lagt op angående Holst Grillfest? Jeg tror, den dreng er det født sjov. Han ved det bare ikke selv. Så han bare lynende hurtigt og mega skarp i. Okay, hvordan kommer ud af den her situation? Jeg laver en exit. Og så trisser han bare afsted. Jeg var så flad og grin, dengang jeg sad og så den derhjemme egentlig. Fordi der gør det mere sådan. Der står du ikke i selve situationen og skal vende om og snakke til kameraet igen. Men der sidder du bare og observerer, hvad det egentlig er, han laver. Forresten, Ginger H, hvis du ser med her, Rune, så vil jeg gerne have lov til at sige, at din undskyldning er modtaget og accepteret, og det er korrekt, du har brug for et lift, det havde du. Hvem har sluppet ham løs? Jeg har brug for et lift. jeg synes, det var lidt godt, det synes jeg. Jeg vil takke video af, jeg vil slutte den af her, og så vil jeg sige tusind tak, fordi I kiggede ind. Mit navn er Brian, og det her det er den danske brumbasse. Hold den flyvende. Hold den vej, der.